Så i dag laver jeg en video om den sidste nye terahertz-maskine, jeg har købt, terahertz-blæser. Og så vil jeg lige lave en opdatering på stofskifte og på migræne. Men der er faktisk ikke så meget opdatering at komme med, fordi det viser sig, at jeg har misforstået min mor. Jeg troede, hun havde fået målt sit stofskiftetal en gang i marts-april måned. Men det har hun altså ikke. Det er 1,5 år siden, hun sidst har fået målt det. Så nu har hun lige været hos lægen og fået det målt igen. Men der er ikke så meget sammenligning at gøre, når den sidste måling den er 1,5 år gammel. Hendes tal er højt, men om det var endnu højere, før hun begyndte at blæse, ja, det er jo ren gætteri, så det ved jeg ikke noget om. Og i forhold til migræne, så var det egentlig planen, at vi skulle lave 5 gange terapi over sådan en 10 uger, 2 måneder, 10 uger, 12 uger forløb. Men det har knævet lidt med tiden, så vi er ikke rigtig kommet i gang med at lave terapi på migrænen. Så det eneste, der sådan set er sket, det er, at hende, der har migrænen, hun har brugt terahertz-blæseren 1 til 2 gange om dagen. Og hun har ikke rigtig oplevet de store forandringer i forhold til migrænen, udover at det letter på de spændinger, som der er i nakkeregionen rundt omkring, fordi det er muskelafslappende. Så migrænedage er der pt. Ikke blevet færre af, men det letter en lille smule på nogle af de spændinger, der relaterer sig til migrænen. Og så vil jeg lige vise denne her fine nye maskine, jeg har købt. Den ligger der. Det er sådan en dejlig stor kasse. Og den ser sådan her ud. Det er en 1200 watts maskine fra det firma, der hedder Deschang. Og det er de samme, der laver maskiner til iTeracare. Og denne her, den kommer med sådan en fin brugsanvisning, som er på kinesisk. Så hvis man kan læse kinesisk, så kan man læse brugsanvisningen. Og i forhold til min tidligere favoritmaskine, som er den, jeg har brugt det meste af tiden, så kan man se, hvis man holder dem ved siden af hinanden, så er denne her noget større. Og nu har jeg kun brugt den i en uges tid. Og min plan er, at jeg vil bruge den kun denne her nu, den næste måneds tid eller et eller andet. Men indtil videre kan jeg i hvert fald konkludere, at den store maskine her, den er meget mere behagelig rent lydmæssigt, fordi den har en større motor, og den brummer, hvor de andre mindre maskiner, de sådan hyler lidt, og det er faktisk lidt irriterende at høre på. Der brummer denne her, og har sådan meget mere dyb lyd, der er meget mere behagelig at høre på. Men det er jo selvfølgelig kun en side af sagen. Min plan er lidt om en måneds tid. Så vil jeg lave en video, hvor jeg sammenligner alle de terahertz-blæsere, jeg har. Jeg tror på nuværende tidspunkt, jeg har 5 eller 6 forskellige modeller. Og jeg har flere forskellige modeller sådan i løbet af de sidste 9 måneder. Men lige nu har jeg de her, jeg kan ikke huske, om det er 5 eller 6, jeg har tilbage af forskellige modeller. Og så vil jeg gennemgå dem. Der er selvfølgelig stor prisforskel på dem, og der er alt mulig forskel på dem. Så det vil jeg gennemgå i en video. Hvad der er fordele og hvad der er ulemper ved hver enkelt maskine. Så det følger jeg op på en måneds tid. Vi ses!